Jeg valgte jagtlinjen, fordi der ikke er særlig mange skoler i Danmark, som har jagt, og jeg elsker bare at gå på jagt. Jeg søgte også en efterskole, som, hvor jeg kunne tage jagttegn, og der passede den her. Altså, jeg synes, det fedeste ved jagtlinjen, det er, at vi får lov til at komme ud og skyde. Vi har jagttegn til at starte med, hvor du får det. Vi tager til Læsø i november. Det er 3 måneder efter, vi startede. Der får vi lov til at skyde lerduer og skyde med riffel. Og så er der også, hvis du har riffeltegn, så får du lov til at komme ud og skyde en buk, måske hvis du er heldig. Det her masse etik og sammenhold, når vi er på jagten. Jeg tænker meget over det, når jeg skyder et dyr. Jeg har været ude på duejagt og kravjagt og alt muligt, og jeg tænker, det er jo fedt at skyde, men det er jo også fedt at vide, når du skyder det, at du så selv spiser det. Så det går til noget godt. Jeg synes, fællesskabet på linjen er meget tæt. Vi er ikke alt for mange. Det er vi generelt ikke på skolen. Så der passer det egentlig fint nok. Ja, det var blandt andet den Læsø-tur, vi har været på, eller Norges-tur, hvor vi har været ude og prøve noget helt andre former for jagt. Blandt andet Norges-turen, der var der jo ikke en meter sne herhjemme i Danmark, men det var der jo i Norge. Så det var noget helt andet at prøve det, at komme op og prøve at skyde ryber og alt sådan noget. Så det var en af de fedeste ting, synes jeg.